Vi har ændret måden at oprette en ordre på. Vi har tilføjet det, vi kalder arbejdskort på en ordre. Det vil vi præsentere i denne gennemgang. Flowet frem til produktvalg på ordren er det samme som hidtil. Vi kan skabe flere arbejdskort på en bil. Hvert arbejdskort giver en separat faktura. Vi skriver først et rekvisitionsnummer på sagen. Derefter vælger vi den eller de typer at arbejde, der skal laves på første arbejdskort. I dette tilfælde nøjes vi med bilpleje. Derefter klikker vi på plusset i venstre side. Vi tilføjer der med et ekstra arbejdskort, da vi ønsker en separat faktura på malerarbejdet. Vi vælger derefter det felt, vi ønsker malet. Vi slutter af at trykke næste og slutter oprettelsen, som vi altid har gjort.